Goddag, velkommen til Story Show, og i dag der laver vi en lille challenge med mig. Det er de der pølsebrød med creme mayonnaise på. Og Tamer skal simpelthen spise sådan en her. Ja, pølsebrød med meget stærk pesto. Og det vi går på, at vi skal bare spise den i helt normalt tempo. Og den der tager fish, nej, vi skal spise den der hurtigt spiser det her vinder, eller taberen, hvad hedder det? Skal vi ikke bare sige, den der drikker mest mælk? Ja, jeg drikker den der drikker mest mælk, taber. Fordi jeg skal nok komme til at drikke mælk, tror jeg. Okay, er I klar? Ja. Så tæller vi ned fra 3, 2, 1, nu! Kom! Puha! Kan du godt lide det? Det ved jeg ikke. Prøv at smage brød lige. Puha! Det var faktisk godt. Synes du? Ja. Jeg nok den der taber det her, faktisk. Det smager dårligt. Det smager sygt dårligt. Jeg anbefaler det. Det smager rigtig godt. Det var ulækkert, det der. Lækker. Kage. Klem liter. Drik noget mælk, min ven. Drik noget mælk. Ellers skal man til at spise den her. Lus. Det er meget en klump. En tyk. Er du klar? 3, 2, 1. Og det værste er den tynd. Det tæller godt, det tæller med der. Hurtigt smager dårligt. Nu stiller det bare ulækkert. Det synes jeg ikke. Og vi skal begynde samtidig, Louis. Hvorfor drikker du mælk med sådan en velsmagende mad? Han er ulækker. Ligesom dig. Ligesom dig, dine fingre i øret. Okay. Klar. Så er vi sidste mad, Louis. Men det gælder stadig med den der misnævnt. Ja, og klar? Okay. Det var meget næste år af. Den er mega tynd. Vi gør sådan her, at nej, vi må ikke, der skal spise den her hurtigst. Så vi kun spise halvdelen af den. Nej, jeg skal have et kvart af til den, der spiser hurtigt. Ja. Til. Klar. Ha, mayonnaise. Sådan. Done. Det var jeg også lige for. Jeg er først. Vi blev done på før samtidig. Så jeg skal spise det her. Du skal spise det der. Nej, for jeg fik jo, så får jeg lov til at tage noget af, for vi bliver stoppet på samme tid. Så Nej, vi tager noget af den her af, Louis. nej, fordi du drikker også mest mælk. I stedet, ja. Okay. Det her det er det, jeg skal spise, og det er min lillebror skal spise. Og jeg skal tror, jeg finder mit vand op. Det gør jeg ikke. For jeg har ikke drukket noget. Hvor var næste? Der er ikke noget med, der skal gå til spil. Og jeg tror, hvad bliver challengen i næste uge? Næste gang? Skriv det i kommentaren. Nej. Og ellers finder vi selv på nu. Er du klar? Smag ikke så rent her.
Ja, okay, jeg skal have noget mere. Klipper resten med. Jeg gør det. Det ødelægger bare smagen til god mayonnaise. Puh, det godt. Jeg tror, at næste uge, der bliver... Citron. Vi har ikke lagt citron til det. I næste uge, der bliver straffen, det bliver... Verdensårs til skud også. Hvad? Nej, verdensårs til skud i røven. Så man må skyde alt, hvad man kan, indtil man rammer røven. I fodbold. Nej. Jo. Lips. Det var i hvert fald det fra Det instruktion. bliver waterboot challenge. Så vandspand. Når waterbucket. Skal vi gøre det nu? Nej. Jo. Nej, det gør Men det var alt for i dag. Bye bye.